Riis her fra bodyboosted.dk. Jeg står ved Excel-centeret her i London, hvor det nu er anden dag, vi skal i gang med ved det engelske Grand Prix. I går havde vi en spændende dag. Kæmpe stort expo. Masser af mennesker og stærkmand, hvor Asbjørn Etrup og Ben klarede sig rigtig flot. Asbjørn fik en 5. plads ud af, jeg tror, der var 40 deltagere med. Og Mikkel fik en flot 8. plads, så stort tillykke herfra. I dag er det de professionelle stærkmænd, der skal i gang. Det er de professionelle bodybuildere, der skal i gang. Og dem må vi desværre ikke filme. Der er der en anden magasin, der har en ret på dem. Så jeg håber på, at I nyder vores video og billeder. Der kommer i hvert fald mere jeres vej.